Jo alle sammen, det er Harmon her, og i dag skal jeg komme med en nyhed. TrueCrypt, som er programmet, som lader dig enkryptere en hel drive eller nogle filer, jamen det er blevet discontinued, som det hedder. Altså, at de videreudvikler ikke mere på det. Og dette betyder også, at dem, som har brugt TrueCrypt før i tiden, det vil nok være en god idé for jer at prøve på at bruge en anden krypteringsmetode. Eller en anden krypteringsprogram. TrueCrypt brugte jo AES og TrueFish og Serpent og nogle andre algoritmer. Men problemet er nu, at fordi at Windows 8 og Windows 8.1 og bare generelt faktisk selve programmet TrueCrypt, der påstår de, at der er nogle sikkerhedshuller i på deres program, og den ikke er sikker mere at bruge. Og en anden grund til, at de er stoppet med at videreudvikle på det her, det er fordi, at Microsoft har stoppet deres support til Windows XP, som faktisk var TrueCrypts primære formål at bruge den på. Det der betyder også, at til jer, som har Windows XP, det vil nok være en god idé at opgradere til Windows 7, eller til Windows Vista, hvis nogen vil det. Så det der betyder også, at fordi at Windows den er blevet videreudviklet til, at den bruger en ny firmware, UEFI, så betyder det faktisk, at der er flere, eller deres program TrueCrypt her, den ikke kan bruges ordentligt på de systemer der, fordi før i tiden Windows XP, der var det mange af de her, der var det jo, at det kørte på EFI i stedet for, men nu er deres firmware, Windows' firmware, blevet opdateret, sådan at den bruger en ny firmware, så ender det med, at hvis du gerne vil kryptere en hel drive, så bliver den ikke helt kompatibel med det, og den ikke gør det ordentligt, så der er nogle sikkerhedshuller i det. Så ja, det var en hurtig nyhed, som jeg gerne vil give til jer derude, og I kan komme med jeres kommentarer, hvad I synes om det, og I kan komme med en kommentar omkring, om I, hvad I synes om TrueCrypt, og om I har brugt det. Så, vi ses det næste gang. Peace!